tror jeg lidt, jeg vil være op til, hvem det også er, jeg bor sammen med. Hvis det er nogle gode venner, så tror jeg nok, at jeg vil være lidt mere large, hvis det kommer ind i min kram. Det kræver mindre husleje. Det skal være lige for alle. Men samtidig, hvis jeg har mange andre steder at bo, så bliver nok tag det værelse, jeg kunne få, og så forhandle efter. Jeg vil kræve mindre husleje. Det er mindre areal, jeg